I dag har jeg taget mine 308'er med, og jeg har et par store blokke med ballistisk gelé eller gelatine. Så har jeg tre forskellige blyfri projektiler med her. Den billigste er den her fra PPU Partisan, made in Serbia. Den er egentlig opbygget som et ganske almindeligt blyprojektil, men i stedet for bly, så er der noget tin ind i. Det er et 11 gram, altså 170 grains projektil, så lige den tunge ende til, hvad jeg foretrækker, men nu lader jeg lige bare se, hvordan de ekspanderer og virker i sådan en gelatineblok. Så har jeg to med her fra tyske RWS. Den ene, det er en, der hedder Evolution Green Hunting i 8,8 gram. 136 grains, og den er lavet, så den forreste del af projektilet fragmenterer, og resten af projektilet forbliver et. Den næste, jeg har med, er også fra RWS 308 Winchester Hit Hunting. Det er sådan 10,7 gram, eller 165 grains, og den er opbygget som en ganske almindelig kovre-projektil, som man kender det, hvor der er en plastikspids, og det er beregnet til at svampe op og på den måde beholde det meste af restvægten. Så jeg er spændt på at se, hvordan de her tre forskellige projektiler de fungerer i sådan en gelatineblok. Nå, nu prøver vi lige forskellige her. Den første jeg vil prøve, det er den her Hit fra RWS, og den tror jeg trænger hele vejen igennem. Det er en, der holder godt sammen, et traditionelt kovreprojektil. Og det er min Anschütz riffel i kaliber 308. Drivjagtskikkert, eller all-round kikkert sådan set, også fra 1 til 10 gange, det er sådan rimelig all-round. Rigtig, rigtig fin optik faktisk fra Sightmark, en Citadel. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Den fylder ikke så meget. Jeg synes, den er rigtig fed herpå. Nu her er der ikke så langt her, der er 60 meter cirka, så jeg tænker her, der sætter jeg den på 3 gange forstørrelse, det er sgu meget fint her. Måske 4. Så vil jeg prøve at placere skuddene forskellige steder i blokken, medmindre den bliver rykket helt fra hinanden. Jeg satser i hvert fald på den første her, at det er en, der går rimelig igennem. Og jeg vil lige have dem her på, selvom jeg skyder med lyddæmper. Så er det altid lige godt nok at beskytte hørelsen. Jeg ser, om jeg samtidig kan få startet slow motion-kameraet her. Jeg har, der har jeg 2 sekunders tidinterval, så når jeg trykker, så gemmer den de foregående 2 sekunder. Så det burde jeg kunne nå. Jeg tjekker, at det hele er fint og klart. Det gik fint. Jeg skulle lige se på blokken her efter det første skud. Som man nok kunne se der, så fandt vi ikke projektil herfra. Den er simpelthen gået igennem begge blokke og vanddunken bagved. Jeg havde håbet på, at vanddunken kunne redde projektilet. Men det var det, jeg havde på fornemmelsen, at den ville have en stor penetrationsevne at gå igennem det hele. Så nu prøver vi en af de andre at se, om det er lidt bedre. Den ramte også meget lavt i blokken her, og det var lidt med vilje, at jeg sigtede ned i det ene hjørne for at prøve at fordele dem lidt.
Men den gik lige i underkanten. Men man kan se stregen igennem blokken, hvordan den har, at den har penetreret hele vejen igennem både vanddunken og det hele. Så tager vi det næste, og den næste det er så den her Evolution Green, som den, hvor den forreste del af projektilet gerne skulle fragmentere. Nu må vi se om det bliver at se i blokken. Kameraet er klar herover. Der skete i hvert fald lidt mere den her gang. Jeg tror, jeg ramte blokken lidt bedre. Den blev kastet godt og grundigt væk. Den er, som I kan se, virkelig kraftig ekspansion. Lige med det samme her, den fragmenterer, som den skal. Den er gået ud herom i hvert fald. Ind i den næste blok. Og det hele er væltet her. Der har vi sandelig vores første projektil, den var ind i vanddunken. Fantastisk. Jeg troede, den var gået hele vejen igennem, for jeg kunne se et udgangshul, men den har lige præcis lavet hul på vej ud. Super. Nu tror jeg, vi gør det, at vi rykker den her hen, og så tager vi den her til bagstop her, til den sidste. Så er vi klar til det sidste skud, og det er den her sætgrum fra PPU. Jeg skal lige være sikker på, at kameraet her også er klar. Sådan. Og det er en 180 grains, så det er en tung krabat, som man siger herovre i Jylland. Sådan. Gelatineblokken hoppede ikke helt lige så meget den her gang. Men lad os gå ned og se, hvad der er sket. Men hvis man sammenligner de to, hvis vi sammenligner her, så kan vi tydeligt se, at den sidste her PPU, det er et tungere og lidt langsommere projektil. Den har en fin kontrolleret ekspansion, hvorimod den anden her, den 8,8 grams, den går rigtig hurtigt, og den fragmenterer virkelig voldsomt. Super. Det var testen for i dag.